Ali, Hvad er det, du sidder og laver lige nu? Udvandet. Og vandperler. Bailey, hvad er det, du sidder og laver lige nu? Udvandet. Og vandperler, det var fordi, at det var der en af de vagter, der lige havde sagt noget i børnehaven. Ja. Er det dig, Ali? Ja, jeg kan lide. Er det dig? Jeg elsker de hvide. Jeg kan også godt lide farven af de andre, men jeg elsker de sorte og hvide, fordi de er sådan meget bløde, og de sorte og hvide er ikke så nemme at gå i stykker, så jeg elsker dem. Mm. Jeg elsker sådan nogle. De er dejlige, hva'? Ja. Det ser dejligt ud. Så laver vi lige nogle flere vandpander, ikke også? Må jeg se? Nej, ikke lige nu, skat, fordi du sidder jo hen i fodbad. Hvad skal vi bruge det? Så kan så vi også få nogle, så har I flere vandpander. Det er lang tid siden, vi har leget med dem. Kan vi også gøre det med hænderne? Lege med dem sådan? Jamen, det gør du jo også lige nu, skat. Nej, ikke lege sådan noget. Kun dem. Men med hænder bad. Jamen, det gør du jo også lige nu, din lille tørs Mikkel. Nej, men det er fordi, at jeg skal men det er fordi, vi plejer at lege med dem, ikke? Det nu sidder du i fodbad i dem. Det kan vi gøre bagefter, ikke? Ja, det er også det, jeg mener. Prøv at se. Er det skønt? Prøv at se. Mm. Mm. Du griber dem med tæerne. Kravler lige gennem her dine ben. De falder ud. I dag er sådan en total kreadag. Da Heli kom hjem, ville hun gerne lave vandperler, og så vi havde så lavet sand, så lavede de begge to lege med. Og her leger de med vandperler nu. Vi har også lavet gymnastik. Heli skal til danslinde, så nu er lige ved at lave aftensmad, tidlig aftensmad. Jeg er ved at lave flere vandperler. Mhm. Og ja, sådan ser mit hus ud lige nu. Det er sådan noget, det der gør mig lidt træt, det her. Men hvor er det fantastisk, de har leget sådan. Prøv nu lige at se her. Er det sjovt, det der? Ja. Oh, godt. Men jeg prøver at gøre det her med alle dyr. God idé. Lige nu vil vi se den nye Ice Age. Nå, der er nok lidt for mange i, måske. Beast, og hvad skal vi nu, Haley? Skal vi nu? Og du har valgt tøj, må se, du har taget nederdel. Ja, og paljettrøj, og så vil du gerne have en lang, stor fransk flætning. Du er så fin. Wow. Du er så fin, skat. Nu er vi klar til dans. Vi kommer til sidste runde. Og grunden til, at vi faktisk gik til dans her mandagen, er faktisk fordi, at de sidste to år har så vi gået til tennis om torsdagen. Og det vil jeg også gerne igen i år. Men nu er det selvfølgelig mandagen. Men jeg ved, Haleys hold, som hun er på nu, det er der til torsdag. Så jeg tror, vi rykker hende til om torsdagen. Så kan vi stadig nå tennis om mandagen. Så ser vi. Livet med en voksen og to børn. Unfair! Så er den til. Og ingen vil sige, hvad far. Det var du god til.